Hej og velkommen til mit online videoprogram i 6 moduler, som snart er klar. Det hedder Sådan får du dit drømmejob. Når du er kommet igennem hele programmet, så ved du, hvad alle dine kompetencer er, hvad dit drømmejob og dit formål med at arbejde egentlig er, og du ved, hvilken karrieretype du er. Du ved også, hvad det er, der stopper dig i at handle, når du ikke gør det, og hvad der skal til for at handle. Hvad en ansøgning skal indeholde, og hvad den ikke skal indeholder programmet selvfølgelig også. Og hvordan du opbygger et indbydende CV. Jeg hedder Anne-Marie Valentin, jeg er karriererådgiver gennem 15 år, og jeg har lavet programmet til dig, der vil have dit drømmejob nu. Jeg har aldrig haft en kandidat, der ikke er kommet i job, og jeg glæder mig utrolig meget til at hjælpe dig til at skabe en meningsfuld karriere, hvor trivsel er en selvfølge. At lære nyt kan være nødvendigt for at komme derhen, hvor du gerne vil. Vi bliver aldrig rigtig gode til at søge job, fordi det sker så sjældent. Og jo mere du ikke får gjort det rigtigt, jo mere frustreret bliver du. Derfor har du brug for hjælp. Den bedste arbejdsløshedsforsikring er, at du selv tager ansvar for din jobsøgning. Programmet koster en brøkdel af en månedsløn og sikrer, at du kommer hurtigt i job igen. Det er ikke et tungt og langhåret forløb, men lige præcis det, du skal bruge. 6 moduler med workbooks med præcis de anvisninger og spørgsmål, der gør, at du kommer hurtigt i job igen. Når du er færdig med programmet, kender du dig selv rigtig godt, og du er mere end klar til dit næste job. Praktisk, håndgribeligt og helt nede på jorden. Du får også adgang til en lukket Facebook-gruppe, hvor du kan stille spørgsmål. Og så har jeg en ekstra bonus til dig. Jeg har linket op med Morten Vium, Danmarks bedste LinkedIn-ekspert. Han giver dig hans vigtigste råd til din online-profil på LinkedIn. Skriv dig op til mit unikke introtilbud, hvor du sparer mere end en tredjedel, hvis du er blandt de første 50, der køber. Som en ekstra bonus til de her første 50, får du ydermere en halv time Skype-møde med mig. Køb det, hvis du vil dig selv det bedste. Jeg håber, vi ses. Se mere om beskrivelsen af forløbet på karriereeksperten.dk.